Her vil jeg så vise, hvordan man finder varmekapaciteten for et simpelt system, som har tre eksciterede tilstande. De skal så være lige energi, det er ikke så flot her, og en grundtilstand. Så tre eksciterede mikrotilstande og en grundtilstand. Så grundtilstanden er så nummer 1 og har energi epsilon 1, og den exciterede tilstand er nummer 2, og den har så energi epsilon 2. Og jeg vil finde, for at finde varmekapaciteten, skal jeg først finde U. Og U, det er antal molekyler, og her siger jeg, at vi har et mol, så det er Avogadros tal, gange med middelenergien for det her system. Og middelenergien for det her system, det er så epsilon 1 gange med sandsynligheden for at være i mikrotilstanden, og epsilon 2 gange med sandsynligheden for at være i makrotilstand 2. Sådan her. Og nu starter vi altid, eller vi går altid ud fra, at grundtilstanden sætter vi til 0. Det bliver altid sat til 0. Og så den exciterede tilstand her, den sætter vi så bare lige med en værdi, der hedder epsilon. Sådan her. Så det første led er derfor 0. Så den indre energi er Avogadros tal gange med epsilon, det er det vi kalder epsilon 2, gange med sandsynligheden for at være i den makrotilstand. Og vi ved allerede, hvordan man skriver sandsynligheden ned for sådan et simpelt system. Så vi har Avogadros tal gange epsilon, og så er sandsynligheden, den er udretningen, det er så 3, og så har vi en eksponentiel funktion, hvor vi har epsilon divideret med kt her, og det skal vi så dividere med tilstandssummen. Det er 1 plus 3. Og så har vi epsilon divideret med kt. Så det er den indre energi. Så skal vi så tage første afledning af det med hensyn til temperaturen for at få varmekapaciteten. Så rykker lidt op her. Så Cv, det er lige med afledningen af U som en funktion af T. Sådan her. Det vil så sige, at jeg skal tage afledningen af den her ret komplicerede funktion. Så for at gøre det lidt lettere, for at gøre det i trin, så har vi en tæller, som jeg lige nu kalder A, og en nævner, som jeg lige nu kalder B. Så B, det er, hvad der er i bunden her, og A, det er, hvad der er i toppen her. Så min varmekapacitet her, det vil så være en afledning af en brøk, sådan her, A divideret med B. Og det kan jeg så tage i bidder. Jeg kan tage for eksempel 1 over B, og afledningen af A, plus A her, gange med afledningen af 1 over B. Og det er så det, jeg vil regne ud nu. Så lad os tage den første her. 1 over B, flytter lidt op. Afledning af A, hensyn til temperatur. Så lige med, nu beholder jeg B her, og så skal jeg lige minde mig selv om, hvad A er. Så det er afledning af NA gange med epsilon gange med 3, og så eksponentiel funktionen. Og det eksponentiel funktion er så den eneste ting, der afhænger af t. Så det vil sige, det jeg skal sådan set, resten er konstant, så det jeg skal tage afledningen af, det er den del her, den kan vi godt bruge rødt her. Godt. Så skal jeg så lige minde mig selv om, hvordan man tager afledninger af eksponentiel funktioner. Så hvis jeg har
E opløftet i, i Y. Sådan her, det vil skal lige ud. I Y, så er afledningen som en funktion af x. Der får jeg min funktion tilbage, og så afledningen af y som en funktion af x. Og det vil så sige, at jeg skal tage en afledning af 1 over t. Ja. Så afledningen af 1 over t, så skal jeg så lige minde mig selv om, at det er minus 1 over t i anden. Godt. Så det kan jeg så bruge, det kan jeg så bruge herover. Så jeg har 1 over b, og så har jeg alle konstanterne. Så har jeg min funktion igen. Og det var så, der jeg så lige brugt den her. Nu skal jeg så lige have lidt plads. Godt, så det skal jeg så tage afledningen af minus epsilon 1 over kt. Og det er så epsilon over kt i anden. Jeg har et minus, det er blå til, jeg har et minus her, og så har jeg et minus her. Så minuset forsvinder. Godt. Det er så første led. Så har jeg så også a gange med afledningen af 1 over b. Og det er så lige med a. Og nu skal jeg lige minde mig selv om, hvad b er. Det er så, eller 1 over b. Det er så 1 over 1 plus 3 e minus epsilon kt. Og det vil så være igen, ikke? Noget 1 over t, som det her. Ikke? Noget 1 over noget, det er så minus 1 over d i anden. Så det er a gange med minus, det gange her, 1 divideret med 1 plus 3 i epsilon på t. Det hele i anden. Ikke? Og så skal jeg så tage afledningen af det, der er i bunden her. Sådan her. Og det er så afledningen igen af en eksponentiel funktion. Det her i anden, og så 3 jeg får min eksponentiel funktion igen sådan her, og så afledningen minus 1 minus epsilon over k t i anden. Og så skal jeg så bare sætte det hele sammen. Det sidste, og det kan I så selv prøve, men resten er så algebra. Ikke? Så nu skal vi simpelthen gå tilbage her og sætte det hele sammen. Så det sidste må I selv prøve.